Ved Biotech 12, 18 og 36 filtrene er Oase gået et skridt videre og har lavet filtre, der set med forbrugerens øjne er tæt på det perfekte. Filtrene er opbygget ens, men er til forskellige vandmængder. Det største klarer dammen med helt op til 36.000 liter vand. Filtrene har et selvrensende forfilter, den såkaldte screen. Screenen er en finmasket skærm, der sorterer alle de større partikler fra, inden vandet og de fine partikler ledes ned til selve hovedfilteret. Filtrene er nemme og hurtige at rense, og er konstrueret således, at man ikke bliver beskidt af at rense dem. Når man har fjernet bakken med de større partikler fra screenen, løftes låget, og selve filteret renses nemt ved at presse et dertil konstrueret håndtag ned over filterenheden. Herved løsnes skidtet, som så lukkes ud af filteret ved at åbne en ventil. Når det beskidte vand er lidt væk, er filteret igen klar til brug. Med korrekt størrelse pumpe, slange samt UVC-enhed fra Oase medfølger der klartvandsgaranti på filtrene, hvilket betyder, at man får klart vand eller pengene tilbage.